Han sagde, Vanilla, hvad nu? Forstyr mig ikke, lad mig være i fred. Hvis du vidste, hvad du kan sætte gang i af uroligheder. Vanilla, jeg tror, det er bedst, at du går. Det er patetisk, det er til grin, og du har engelsk for til i morgen. Hun sagde, her store stykke uld. De sender mig sådan et underligt smil. De siger det for min egen skuld. De ikke vil hjælpe mig med min danske stil. Er meget farlige ulv. Blæs mig af huset om kul. Luk ikke andre piger ind i deres store stykke arme. Hun sagde, ba-da-da-da. Der går min action! Og det er jo altid sjovt at høre over for dig, Jesper Sejlgaard med os. I dag står vi her med Jan. Jan, han skal vise, hvordan man åbner dåser på tid. Hej. Vi har valgt at gøre det med tomatpuré og hakket tomater ekstra. Bedst stemme fra ekstra. Sig det lige igen. Bedst stemme fra ekstra. Bedst stemme fra ekstra. Yes. Dem kan man åbne med en lille finger lidt snapt. De her, de er med den gode gammeldags oplukker. Skæresvin kalder vi den. Ja. Jan, hvor mange år har du lavet det her? Ja, det var egentlig noget, jeg startede med lidt for sjov for 3 uger siden. Og så tog det ligesom fart. Så tog det ligesom fart. Ja. Så tænkte jeg stod og skulle... Det var faktisk fordi, at min kone altid sagde, at det var mig, der skulle skære løgn, og så tænkte jeg, det er nej, jeg vil åbne dåserne i stedet. Du må være noget halvt italiensk, tysk og noget. Ja, det var du fuldstændig ret i. Krydret med lidt grønlænder indover, tror jeg, men det er nok mest det, hun drikker om aftenen, inden hun går i seng, tror jeg. Det må du undskylde, det var ikke med vilje, jeg griner der. Nej. Men Jan, jeg synes, du skal have lov. Verdensrekorden indtil videre, ja. Guinness. Den ligger på 5 dåser hakket tomat og 3 dåser tomatpuré. Yes, på 26 sekunder. Ja. Nu har det regnet lidt i dag, så vi er selvfølgelig lidt glatte og så videre, men jeg håber, du kan klare det. Er du op til det? Ja, det synes jeg er. Så tror jeg lige, vi skal have hele Rådhuspladsen til at klappe lidt med. Ja, Jan. Og Jan, jeg tæller ned fra 3, og så starter du bare. Yes, jeg får en go. 3, 2, 1. Go, Jan! Den driller allerede der. Jan, pas nu på fingrene. Jan. Nu gør det går rigtig godt for Jan, det her. Kom så, Jan. Vi skal lige hilse at sige, at det er ikke ufarligt, det her Jan han er i gang med. De her låg, de skærer helt sindssygt, hvis man er uheldig. Nu er Jan gået i gang med tomatpuréen. Jan er i gang med tomatpuréen. Jan, kan du snakke, mens du er i gang med det? Går det godt lige nu? Ja. Er det over al forventning? Det er over al forventning. Jeg vil sige, jeg tror, jeg har knækket en negl på en af dåserne. Det skal nok lige frem i dåsen. Jan, jeg kan mærke, du har hele Rådhuspladsen her med dig. Jeg kan høre kvinderne nede i den anden, de står og råber, Jan! Og det er helt vildt, Jan. Ja, det gør lidt ondt i fingrene. Nu tror jeg, nu går det ikke. Det er ikke så godt. Hvad siger tiden? Hvad siger tiden? Mange. Jamen, det er den sidste dåse. Ja, det er den sidste dåse. Det er jo ved at være godt, det her. Det er Guinness rekordbog inden for synsvidde, vil jeg sige. Skal du åbne den der på minus 13 sekunder, så bliver det rigtig godt, Jan. Ja. Og det lykkedes, skal jeg høre. Det går ondt i fingrene. Jamen, du har også slået dem ret hårdt på den der. Sådan, Jens! det er man går lige der. Der går min klasse der. Det er man. Hvad? Sådan. Det er så god film, det her. Hun sagde, her store stykke uld.
De sender mig sådan et underligt smil. De siger det. Prøv at se, han er sin kone nu, tror han står sammen med en anden mand. Det er nu pludselig... Optager du? Ja, for helvede. Det er pludselig gået op for os nu, at Johannes er i virkeligheden homoseksuel. Godt nok er han lige blevet gift med en svensk kvinde, men lige nu står han ligger inde på en anden fyr udenfor. Vi vil nu forsøge at snige os over til vinduet for at finde ud af, hvad det er, de snakker om. Jeg tror, de rører hinanden. Kom over til vinduet. Hurtigt. Vi er nu kommet i close contact, og vi filmer ham nu lidt længere frem. Der. Man ser tydeligt på Johannes, han er utrolig. Han er forelsket, han nærmer sig ham. Han er glad, han er forelsket. Det er hormonerne, der spiller ham. Plus han lige op i hjertet. Løb for helvede. Han sagde, hallo Vanilla, hej. Jeg kom tilfældigvis lige forbi. Jeg har sådan tænkt på dig. Der er så meget jeg gerne ville sige, men Vanilla, goodbye. Det går slet ikke med mig. Vi sidder herude i gangen, hvor det er, at vi har den anden gruppe i gang, hvor de er ved at arbejde sig lidt frem med nogle forskellige statistikker omkring pengestørrelser i Danmark. Vi vil starte med at spørge os alle sammen, Torgild, om hvad du kom frem til angående pengestørrelser på den gennemsnitlige mand i Danmark. Torgild er tydeligvis overvældet. Jeg tror simpelthen, Torgilds sorte knap på noget. Han er ikke vant til at være fjernsyn. Vi springer bare videre til det næste. Vi har fandme alle sammen Brian Sivertsen. Velkommen. Jo. Vi har tænkt at spørge jer om, hvad I kommer frem til i jeres undersøgelse med hensyn til gennemsnitsstørrelsen på den danske befolkningsmænds penis. 7,8 cm. Ja. Jeg tror bare, vi slutter herfra. Indfang. Vi kommer fra et program her, der hedder Måns Spiegelhauer her. Hvad synes du om, du sådan har svigtet vores klasse her og bare gået over i? Det er tydeligvis ikke muligt at få en kommentar fra Annette her. Vi prøver igen. Du vil ikke sige noget til det? Mana.